glad i det. Ja. Der er bare lige et pindsvin her. Og det er slet ikke bange. Det er det der fra forleden der. Ja, for du kan også komme ind og se det. Men det er da en unge, er det ikke? Jo. Det var min cykel, der vælter. Jamen, så kører den hen, stil den op af. Den der, tror jeg. Ej, hvis den... Det er godt. Hej.